samarbejde med Center for Kunst og Videnskab på Syddansk Universitet. Det er i det samarbejde, vi har skabt rammerne for denne konference, og hvor vi ønsker dialogen med jer. På Center for Kunst og Videnskab der har vi udviklet et koncept, hvor vi kigger på konferencen som en stor fortælling, og hvor vi betragter deltagerne som aktører i den fortælling. Og Carl Holst præsenterer jo jer, ikke også? Og jeg synes ikke, I skal rejse jer op, men altså, når han siger Mette Nielsen, så lige nik med hovedet. For os er det vigtigt, at de folk, der deltager i en konference, ikke oplever sig som tilskuere, men netop, at de føler sig involveret i den proces eller den konference, som vi nu har været med til at designe. Vi henter værktøjer fra teater eller dramaturgiens værktøjskasse. Vi kigger på, hvordan anslag er, hvordan åbner man sådan en konference. Hvad er det for nogle spændingskurver, man kan bygge en konference op på? Og hvad er det for en udtone, altså hvad er det for et efterspil, man ønsker at skabe hos de folk, som har deltaget i konferencen, når de går derfra. Ligesom i teaters verden, der tager vi udgangspunkt i indholdet. Altså hvad er det indholdsmæssige i konferencen, og hvordan kan det udtrykkes? Så skaber vi nogle rammer og et forløb, sådan at det sociale, det faglige og det kulturelle spiller sammen i en stor overordnet fortælling. Vi har brugt det koncept i forbindelse med at udvikle og designe en konference for Vækstforum i Region Syddanmark. Og her var målet, at der skulle skabes dialog omkring en ny vækststrategi. Husk på, succeskriteriet var ikke, at vi skulle fortælle jer, hvad vi mente, men I skulle fortælle os, hvad I mente. En af udfordringen var, at der var 300 deltagere til den konference, og dialogen skulle være i centrum, og alle skulle føle sig involveret. Derfor brugte vi selvfølgelig det, man kender fra mange konferencer, den vandrende mikrofon. Og så designede vi nogle postkort og indlagde nogle pauser i løbet af dagen, hvor folk så til musik og grafik, der kørte på storskærm, kunne i ro og mag sætte sig ned og skrive de idéer og tanker, som de nu mente skulle puttes ind i den her vækststrategi. Og bagefter kunne de så hænge de der postkort op på nogle træer, så man kunne sige, så man kunne se hele den der strategi frem. I modsætning til andre konferencer, så får man jo en mulighed for både at komme med sine egne idéer, men også at det giver faktisk noget mere tid til eftertænksomhed, end man normalt får lejlighed til. Jeg synes, det er forfriskende med nogle pauser indimellem, og lidt musik og tid til at tænke over tingene. Det synes jeg har været en god måde, frem for at det bare er det ene talking head efter det andet. Det trækker det hektiske ud af det, selvom vi holder en høj kadence. Et andet element i vores konferencekoncept er, at vi går ind og kigger på de enkelte oplægsholdere. Vi kigger på deres taler, hjælper dem med at gøre dem udtryksfulde, bruger begreber fra storytelling, så at deres oplæg bliver personlige og udtryksfulde. Der synes jeg, det er enormt vigtigt, at I bevarer en eller anden form for lydhørhed, selvom I har talepapir osv., at I så opretholder den lydhørhed. Vi coacher dem i, hvordan at vi synes, de skal træde frem og agere og give dem nogle værktøjer. Ikke mindst, så de kan føle sig fri til at improvisere, når at de skal præsentere deres oplæg. Tilbage til min plads. Okay, tak. Jeg synes, det er et godt og seriøst stykke arbejde. Det er ikke tvivl om, det er noget af det bedste, jeg har set igennem længere tid. Så føler jeg mig jo godt klædt på, og det at have noget at holde sig til, det gør, at man kan gøre sig fri af det. Og det er jo faktisk muligt at gøre det, så det har fuldt levet op til det, jeg kunne ønske mig. Til sidst så samler vi alle disse elementer i en stor drejebog, ligesom man gør, når man skal lave en film eller et teaterstykke. Og drejebogen beskriver hele konferencens forløb fra start og til midte og til slut. Altså sådan som en stor overordnet fortælling. Og det er jo de værktøjer, vi brugte dengang, vi skulle designe konferencen for Vækstforum i Region Syddanmark. Det er gået godt. Spændende koncept. Var det svært sådan udefra som lægmand at se, hvordan det blev, når man kun læste om det. Men det lykkedes at få skabt en dynamik, som jeg er utrolig glad for. Jeg var dybt imponeret over fremmødet, og enormt glad for, at folk de blev også efter pausen, for det viser, at de var engagerede. Og jeg synes, det var nogle gode indspark, der kom. Og så er det jo bare at gå op og kigge på træerne deroppe. Der hænger faktisk rigtig mange idéer. Så jeg bestemt levede det op til forventningerne. Jeg håber, at der er noget at arbejde videre med, og at de bruger det godt i Vækstforum og arbejdsgrupperne.